Meddelelsesbrede kridtdelfin. Sparkasusheste. Batteri. Kanalvanding er i 8. C. Glakushest. Jeg til at sige Jorden. Farvel. Højre. Dybere. Jorden! Vikinger. Hvad vil I lave til fredagsaften? Ved vi ikke. Ved vi heller ikke. Vi ved det ikke. Vi ved det ikke. Har I idé om? Nej, det har vi ikke. Overhovedet ikke? Nej. Har du fået nogen idéer om, hvad det er, vi skal lave til fredagsaften? Jeg synes, at... vi skal lave noget. En film. Ja. Og vi viser nogle billeder. Ja. Hvad for en slags film? Jeg er ikke make-up på i dag. Jeg vil godt, ved filmaftenen vil jeg godt vise mit talent som filminstruktør i filmen Stakkels Bjørn. Det er rigtig godt. Undskyld, jeg har halsbetændelse. Det eneste med... Du ikke. Det er svin, det er sjovt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle lave Gæt et barn. Hvor man klæder sig ud som en eller anden person. Ja, så skal man gætte det. Eller man tager et billede af ens hår, og så skal man gætte, hvem personens hår er. Kan du forstå det? Er det ikke? Fortæl, hvad det er. Hvad vil vi rigtig gerne have, der skal laves til filmaften? Eller aften? Til aften? Ja, i aften. Okay. Måske kunne vi finde et job. Og så skulle vi bage noget kage. Meget kage. Okay, der skal være meget kage. Rigtig meget kage. Ja. Og så, så skal vi se film. Og en gigasofa. Nej. Og så skal der drikkes cola. Det var godt nok et meget useriøst forslag, det der. Jeg ved det da godt, Brasiland. Okay. Så det der forældre aftenting, og hvor børn også med. Der skal vi lave quiz, og vi skal spise kage, og vi skal drikke kaffe, og vi skal se film, og vi skal se det der bjørnfilm. Og jeg vil gerne lave quiz, fordi det er sjovt, og det er hyggeligt. Jeg vil gerne lave lykkehjulet, fordi jeg tror, det vil være sjovt. Og altså, jeg har aldrig set det før selv. Men jeg har hørt om det. Okay, når der er kamera, så går du bare helt amok. Det er helt utroligt.
Med hvad? Alt.